Så nu skal vi få den til at få strøm. Vi putter de her to ind i vindmøllen. Den er tom i kameraet, så man kan se, hvad der sker. Og så kan vi se den her motor, eller hvad det end er, den skal vise, om den laver strøm. Så drejer vi rundt på vores vinger. Ja, det gør det! Den laver strøm! Det bevæger sig. Kan man ikke få motoren til at gøre arbejdet? Nej, jeg slår så. Hvor går det her? Kan man ikke få motoren til at dreje? Skal vi prøve med det? Okay. Vi skal lige prøve med en anden. En anden. For at se, om den er... Jamen, jeg gør lige motoren mindre. Det er fordi, der er så meget lille herude i midten. Der er så meget Det lille er bare lidt svært for mig. Så meget lille i midten. Ja. Så. Okay. Nej. Jo. Ja, vi skal bare lige... Sådan der. Så sker der noget. Oj, den kommer langt op. Hvad laver du? Du laver slet ikke noget. Prøv at se først. Yes, så sker nemlig noget. Nå. Ja. Vi kunne lave strøm. Det er godt. Ja.